Hej. Hej. Hej Jonas, tak fordi du er med i dag. Selvfølgelig. Kan du starte lige med at fortælle, hvem du er? Jamen, jeg hedder Jonas. Jeg er 13 år gammel, og så går jeg i 7. klasse. Og jeg tilbyder madlavning til folk, som ikke rigtig sådan, overgår at lave mad selv. Så det vil sige, at jeg handler ind til det, jeg laver maden, og så leverer jeg det. Fedt, altså. Kan du starte med at fortælle, hvor du fik ideen fra? Jamen, altså, jeg tror egentlig lidt, at ideen den kom lidt af sig selv. Jeg har lavet mad rigtig meget af mit liv. Og jeg havde så meget tid, som jeg havde nu, her under corona-lockdown, ikke? Så jeg fik den, altså, ideen kom egentlig bare til mig. Med, at jeg kunne lige så godt prøve at lave mad til nogle andre end min familie. Og så kunne man tjene penge på det samtidig. Så det var sådan set, som ideen kom. Ja, helt sikkert. Men jeg tænker, er der overskud i det, og når du laver mad til andre, hvis du også selv skal købe ingredienserne ind? Altså, jeg får det til at hænge sammen, også økonomisk. Altså, der er et overskud i det. Det er ikke kæmpestort, men der er et overskud i det. Okay, så du gør det lige så meget for bare, fordi du kan lide at lave mad? Ja, det gør jeg. Men det er selvfølgelig det er en ekstra bonus, at man kan tjene lidt penge på det. Og det, altså, det var også en af grundene til, at jeg gjorde det. Altså, jeg ville godt have et fritidsjob og prøve at tjene mine egne penge og sådan nogle ting. Så det var, altså, det var også en af grundene til, at jeg gjorde det. Fedt alt. Men var det så grund til, at du ikke fik et arbejde, for eksempel nede i Netto eller andet som selvstreng, bare fordi du godt kunne lide at lave mad? Eller? Altså, jeg har meget frihed ved at gøre det, jeg sådan gør nu. Altså, jeg kan ligesom tage ordre ind, når det er lyst, og jeg kan ligesom selv bestemme, hvor meget jeg skal arbejde nogenlunde. Og så har jeg også mulighed for ligesom at arbejde endnu mere, når jeg har så meget tid. Så ja, det var egentlig grunden til, at jeg gjorde det. Så det går ikke ud over noget andet, for eksempel din familie eller dine venner? Altså, det er klart, at man bruger rigtig mange timer på det. Men jeg har også tid til andre ting. Altså, det er slet ikke det. Det er ikke fordi, at det er hele min hverdag overhovedet, som bruges på det. Det er meget, men det er ikke det hele. Ja, okay. Så hvordan får du, er det, får du det sådan til at balancere det sådan på en god måde mellem venner og familie? Har du Jamen altså, jeg tror, jeg får det til at balancere på den måde, at jeg fokuserer meget på, at jeg skal have tid til begge dele. Og altså for eksempel dagen, når jeg har arbejdet fra klokken 3 i eftermiddag, og så helt til nu faktisk. Så der er nogle dage, hvor man arbejder rigtig meget, og så er der nogle dage, hvor man ikke arbejder så meget. Og jeg tror egentlig, det kommer meget naturligt, at man ligesom balancerer. Okay, nu er man træt af at lave mad, så nu kan man lige være sammen med nogle venner, så længe det passer med, at der ikke er nogen leveringer sådan i morgen eller senere. Ikke? Så jeg tror bare, at jeg sådan helt naturligt får det til at balancere. Hvad så med hjemmeundervisning? Ja, altså, jeg arbejder tit, når jeg har frikvarter, eller sådan, når jeg lige har 5 minutter pause eller noget. Og så, altså, så er det jo ikke sådan, det er jo ikke hele dagen, jeg går i skole. Det er jo fra 8 til 15 de fleste dage, ikke? Så det er, altså, man skal selvfølgelig også have tid til at lave lektier og sådan nogle ting. Men jeg synes, jeg får det til at hænge sammen, sådan nogenlunde. Yes, fedt. Jeg tænker, hvad er så det, du har fået flest bestillinger på? Det er faktisk et godt spørgsmål. Efter jeg havde været i Godmorgen Danmark, så er der rigtig mange, der har skrevet til mig, at de godt kunne tænke mig at tænke sig at bestille pasta carbonara, fordi at det var den, jeg lavede derinde, og det er så ret lækkert ud, åbenbart. Så den er der mange, der har bestilt, og ellers er det sådan klassiske familieretter, som folk bestiller. Boller i karry og sådan nogle ting. Så det er sådan rimelig simple retter, som man er vant til at spise. Men hvis jeg nu for eksempel bestiller sushi, vil du kunne lave det? Jeg har prøvet at lave sushi før. Jeg ved ikke, om jeg vil kunne være, at jeg er så god til at lave sushi, at jeg kan sælge det.
Men det vil jeg nok godt kunne, egentlig. Jeg tror ikke, det vil være lige så godt, som hvis du bestiller for din lokale sushi-handler. Men jeg ville godt kunne gøre det. Jeg ville kunne gøre det billigere, end de, end de gør det i sushi-butikken. Okay. Hvad er så det sværeste, du indtil videre har prøvet at lave? Altså generelt, eller, generelt, eller i den her bedst? Det er nok her til nytår, der lavede mig og min papmor, vi lavede en isdessert med fire lag, som var støbt i en chokoladeskal. Det var lidt en udfordring, men det var også det var rigtig sjovt, og det blev et godt resultat. Hvad var det, der var udfordrende ved at lave lige præcis den ret? Jamen altså, det var, der var rigtig mange forskellige ting, man skulle holde øje med hele tiden. Meget, der skulle samles på rigtige tidspunkter med temperatur og sådan nogle ting. Så ja, det var sådan i helheden, var det bare, der var mange ting, man skulle holde øje med. Men det var rigtig sjovt, og det smagte rigtig godt. Det er jeg glad for at høre. Men hvorhen startede den her interesse for madlavningen? Og den startede helt nærmest, tror jeg var altså, helt lille, 2 år måske, hvor at, jeg legede med gryder og skeer og sådan nogle ting, og lavede sandkager ud i sandkassen, og, altså, i stedet for at lege med legetøj. Ikke? Så jeg tror egentlig lidt, interessen altid har været der. Så begyndte jeg at lave og bage lidt kager og sådan nogle ting med min søster. Og så har min mor og min far, lært mig ligesom lidt mere. Men det, altså, de har ikke den store interesse for det. Men så, ja, altså, jeg tror egentlig, den er kommet lidt af sig selv, men jeg har også fået noget gennem min familie. Men du er ikke vokset op i en familie, hvor I køber meget mad udefra? Nej, vi laver meget mad selv. Eller... Ja, ja, altså herhjemme, der laver jeg faktisk det meste mad til min familie. Så er du bedre end dine forældre til at lave mad? Det vil jeg jo mene. Og det tror jeg måske også, de vil mene. Jeg tror bare ikke helt, de gider indrømme det. Fair nok. Og jeg siger lige her, Markus, du må godt stille et spørgsmål, når du kan stille et spørgsmål, du har. Du stiller bare det spørgsmål, du har. Bare fyr det af, fyr løs. Ja, vil jeg lige, jeg ved, det fik jeg ikke sagt til at starte med, her hos mig, må du også gerne stille mig et spørgsmål, hvis du har noget, du skulle være interesseret i. Ja. Ja. Har du noget, du... Jeg har et meget generelt spørgsmål. Hvor gammel er du? Jeg er 18. Du er 18. Ja. Så gammel er jeg. Ja. Og jeg laver også meget mad. Altså jeg gør det måske 2-3 gange om ugen, fordi det. Men så laver jeg sådan til flere dage ad gangen. Ja. Jamen det er jo også det, altså, når jeg leverer, så er det jo også, så er det ikke kun et måltid, men så er det måske 4-7 retter, som de får leveret ad gangen. Sådan, så de ligesom har til en halv eller en hel uge. Det er også fedt. Jeg kan godt lide ideen med det, altså. Fordi jeg synes, det nogle gange er lidt, du ved, trættende og skulle have mad selv. Ja, ja. Jeg spørger Markus, hvad synes du, der er fedt ved at lave mad? Det, jeg synes, der er fedt ved at lave mad, det er, at... det er egentlig, at du kan sætte fuldstændig dit eget præg på, hvad du laver. Du bestemmer selv, hvordan du vil lave de forskellige ting. Og så føler der jo selvfølgelig også et stort ansvar med, som jeg også godt kan lide ved det. Altså, at man har et ansvar for, hvis man laver mad til andre, at det bliver et godt resultat, og det er god kvalitet, og der er overholdt hygiejneregler og sådan ting. Så det er også, det er både det der med, at, det, at, altså, at du selv har et præg på det, men det er også et ansvar, som man tager. Men synes du ikke, kan det ikke blive for stort ansvar at tage, når man kun er 13 år? Altså, det er selvfølgelig et stort ansvar at tage, og det er jo også noget, jeg tænker mig over, at det skal være noget, som folk ikke bliver syge af, og sådan nogle ting.
Og jeg har taget et hygiejnekursus, som, sådan så jeg har fået et kursus i hygiejne og fødevaresikkerhed og sådan nogle ting. Men jo, det er et rigtig stort ansvar. Men det føler jeg også godt, at jeg kan tage på mine skuldre. Det er vigtigt. Så spørg Markus igen, hvad er planerne så for fremtiden? Det er et stort spørgsmål. Men jeg tror egentlig, at planerne er, at jeg bliver ved med at lave det, som jeg godt kan lide. Altså, det kunne sagtens være det her, og det kunne sagtens være noget andet også. Men ja, fremtidsplanerne er at blive glad og gøre det, jeg bliver glad af. Okay, så lad os lege lidt mere med tanken. Hvorhen tror du, du er om 10 år? Om 10 år, der er 23. Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg vil tro, at jeg har fået en uddannelse, eller har mit eget firma. Men jeg har ingen idé overhovedet. Altså, men okay, har du tænkt dig at lave en restaurant? Det er ikke planerne. Jeg vil ikke udelukke, at det måske kunne komme. Men det er ikke planerne, fordi jeg synes, man hører meget om, at kokke på restauranter og sådan nogle ting, de går og råber og skærer hinanden, og det, er sådan, det passer ikke så godt til mig. Så jeg kan rigtig godt lide at lave mad i mit eget køkken, hvor jeg ligesom kan, ja, ligesom selv herover, hvad der skal ske. Så nej, det ligger ikke i kortene lige nu. Eller, ja. Ja, men jeg tænker, hvis du sådan forestiller dig, restauranter er, så hvorfor ikke lige pludselig åbne din egen restaurant og ændre den måde, restauranter er på? Det er klart, at det kunne være fedt at ligesom gå ind og ændre den kultur, der er. Den kultur, der er i kokkebranchen. Men jeg tror også bare, at altså, der er en grund til, at kulturen er sådan, og det er måske, fordi det er et rigtig hårdt job. Rigtig hårdt, både fysisk, men også psykisk, med at du er meget under pres. Så jo, det kunne selvfølgelig være fedt at ændre på kulturen og skabe nogle gode arbejdspladser. Men det ligger som sagt ikke i kortene lige nu. Okay. Er der noget andet, der interesserer dig, udover madlavning? Ja, men jeg thai-bokser. Går jeg til med nogle af mine venner fra min klasse. Og så spiller jeg teater, og har gjort det i 5 år. Ja, så det er de ting, som jeg ellers laver. Og så bare være sammen med vennerne, og ja, hygge mig. Det lyder også fornuftigt. Hvad skriver Markus nu? Skriver han, du er sgu en pisse god dreng, Jonas, og det mad, du laver, ser pisse godt ud. Det er jeg glad for. Det er jeg meget glad for at høre. At det er det da også. Så jeg vil gerne høre lidt mere om din thai-boksning der. Hvor kommer det ind i billedet? Det er bare på hyggeniveau. Kommer ind i billedet for et års tid siden, hvor min kammerat, han går til det, og jeg synes, det lyder sgu meget fedt, det der med, at du bare skal... Så har du en team, hvor du bare skal slå på nogle puder og på nogle sandsække. Og så kommer man hjem, og så er man fuldstændig smadret. Det kunne jeg godt lide tanken om. Og så startede jeg og nogle af de andre gutter fra min klasse, vi startede. Så ja, altså det er meget på hyggeniveau, hvor vi tager op sammen og hygger omkring det og sådan nogle ting. Ja, så det er ikke noget, jeg har en kæmpe interesse for, men jeg synes, det er fedt. Ja, så er der en, der her skriver, Nico, må jeg lave et logo til dig, Jonas? Meget gerne, meget gerne. Hvis du kan lave flot logo, så kunne det være rigtig rart. Så bare smid mig en DM med det. Nu spørger jeg bare, altså, når du snakker om logo, har du en DM til, hvordan vil du gerne have, at logo skulle se ud, altså? Altså, lige pt. Så tænker jeg, at det ikke skal være nogen... virksomhed med et logo og et navn og et slogan og sådan noget. Lige nu er det bare mig, men det kunne selvfølgelig være fedt at have et logo. Jeg tænker, det skal være noget, som er i øjenfængende. Som folk tænker, det er sgu cool nok det der, og der er styr på tingene. Så det skulle være sådan lidt
Ja, i hvert fald i øjenfangen med nogle fede farver. Mm, helt sikkert. Jeg tænker også, da du startede det her med at lave mad og sådan nogle ting der, har du så regnet med, at du ville komme i medierne på den måde, du er kommet nu? Altså, det er nok den ting, der har overrasket mig allermest med det her. Altså, da jeg startede det her for en små 3 uger siden, der havde jeg slet ikke regnet med, at det ville blive så stort. Altså, nu har jeg været, i radioen, jeg har været på TV, Godmorgen Danmark, TV2 Lorry. Vi lavede den der podcast, så har jeg været i nogle forskellige blade og på nogle forskellige blogs. Så altså, der har været vanvittigt meget medie over det. Det er også det, der har gjort, at jeg kan blive ved med at lave det her alligevel 3 uger efter, jeg startede. Små 3 uger. Så det er virkelig en af de ting, der har overrasket mig. Og det har været virkelig sjovt at prøve, men det har også været, det har også været hårdt. Altså, ja, det har også været hårdt. Det kræver mere tid, end man lige tror, at skulle forberede sig til interviews og sådan nogle ting. Men det er rigtig sjovt, og jeg nyder det rigtig meget. Håber du, det fortsætter? Altså, jeg håber selvfølgelig på, at det kan fortsætte. Men jeg ved det ikke. Vil du blive ked af det, hvis det nu er døde på et tidspunkt? Hvis det dør ud, altså, at jeg... Altså, det kommer lidt ind på, hvilke grunde det skulle være til, at det døde ud. Hvis der lige pludselig ikke var flere kunder, så ville jeg selvfølgelig blive lidt chokeret, fordi der er rigtig, rigtig mange kunder lige nu. Men hvis det er fordi, at jeg selv har stoppet det, så tror jeg, at før jeg lavede den beslutning, så er jeg meget afklaret med det, at jeg altså, tænker jeg mig godt om inden. Men altså, man lægger rigtig mange timer i det. Så det vil selvfølgelig også give nogle flere timer til andre ting. Men der, altså, jeg gør det jo stadigvæk, og jeg har tænkt mig at gøre det så lang tid, jeg kan. Ja. Så spørger Markus igen, hvor mange kunder har du lige nu? Hvor mange kunder? Ja. Lige nu, der har jeg... Må jeg lige finde en ordrebog? Det gør du bare. Jeg har vel 10 aktive kunder lige nu, hvor de enten har lagt en ordre, eller har haft leveret ordre. Men jeg har måske haft 20 ekstra, der har henvendt sig og gerne vil bestille noget mad, men som jeg simpelthen har udskudt til at skrive tilbage i næste uge, fordi der har været rigtig meget pres på den her uge. Og også lidt sidste uge. Så det har egentlig været bevidst, at jeg har udskudt nogle af dem, så måske en 20-30 kunder. Som det er også mange. Det er rigtig mange. I forhold til, at det kun er mig. Altså, ja. Hvad der er det her, ikke? Hvor mange var der, da du startede? Der var en. Altså, inden jeg kom i TV2 Lorry, der havde jeg en kunde. Og efter, der er det fuldstændig eksploderet, ikke? Så inden jeg kom i alle medierne, der havde jeg én kunde. En eller to kunder. Ja. Det kan jeg godt høre, det eksploderede meget. Det er ikke så meget. Det var forholdsvis store ordre. Og det er også det, som man kan se i videoen, at det er 7 retter. Ja. Ja. Nu spørger Markus her. Hvor mange timer bruger du på mad og skole om dagen? Jeg bruger vel i gennemsnit en 6-7 timer på skolen, altså fra 8 til 15, selvfølgelig lidt pause og sådan noget. Så laver jeg måske mad 2 timer om dagen, og så arbejder jeg måske 2 timer ekstra på andre ting med indkøb og fange nye kunder og sådan nogle ting. Det er stort set over halvdelen af dagen, du bruger på det. Det er rigtig mange timer. Altså, så ja, det er ikke, det er meget normalt, at jeg måske arbejder fra 3 til 7. Føler du aldrig nogensinde stresset, når du gør det? Jeg føler mig faktisk ikke stresset.
ikke så stresset, at jeg bliver presset af det i hvert fald. Men jeg synes også, det er fedt at have travlt og sådan nogle ting. Men det er jo også, altså det er meget on and off hele tiden, så jeg tænker faktisk på det nærmest hele tiden. Jeg har også haft drømme med det og sådan nogle ting. Så, ja. Så, men jeg hygger mig rigtig meget med det, så nej, jeg bliver faktisk ikke stresset af det. Det er godt at høre. Så spørger Markus igen, laver du mad hjemme i køkkenet, og køber du selv ingredienserne ind i supermarkedet? Ja, jeg laver selv mad i mit eget køkken, og jeg køber også selv ind i supermarkedet, og jeg leverer også selv ud til kunderne, så det er ligesom mig, der står for det hele. Så har min far selvfølgelig hjulpet mig lidt med at køre mig rundt og sådan nogle ting, og min mor har lidt taget sig af pressen. Men ellers er det mig, der gør alting selv. Så tænker jeg, nu har du også været i fjernsynet der. Har du så fået nogle henvendelser fra folk, der bor længere væk, end hvad du har kunnet levere til? Det har jeg. Der har været nogen fra Esbjerg over Jylland, der har kontaktet mig. Der har været folk fra Farum. Der har været folk fra Karlslund, folk fra Albertslund. Der har været folk fra Kolding, tror jeg. Og sådan nogle ting. Så jeg har fået ret mange henvendelser, hvor jeg desværre har sagt, det er lidt for langt væk. Men så er der selvfølgelig også nogen, der kommer og henter noget mad. Det har jeg haft nogle eksempler på. Ja. Så, ja. Men hvor langt det... Hvor stor den radius, du leverer indenfor? Jeg har ikke en bestemt radius, men det er... jeg har Valby, jeg har Sydhavn, jeg har Frederiksberg og Vesterbro. Så altså egentlig de byer videre også. Egentlig og Rødovre også, for den sags skyld også. Men de byer, som ligesom grænser op til Valby. Og så selvfølgelig Valby. Men jeg er også villig til at tage længere. Jeg har en kunde i Knippelsbro ved Christianshavn. Hvis det er større ordre. Og hun har faktisk lavet, vi har lavet sådan en abonnement, hvor det er en månedlig betaling. Og så får hun 4 retter om ugen. Så det er ligesom, det er en større kunde, som jeg godt vil tage længere for. Ja. Så nu spørger jeg bare, også for mine følgeres interesse, hvis der er nogen, mine følgere, for jeg ved, der er mange, for Vandløse for eksempel, vil du kunne tage til Vandløse og levere der? Jeg tager meget gerne til Vandløse. Det er godt, for det jeg ved, en del af mine følgere, der bor her i Vandløse, i hvert fald. Okay. Og så spørger Markus igen. Det er vi glade for at høre. Så spørger Markus igen, hvor meget koster det mad, du laver, cirka? Det er meget forskelligt. Altså, der kan være kuvertpris på 50-90 kroner, men jeg prøver at sigte efter, og det er meget forskelligt i forhold til, hvor meget tid jeg bruger på det. Altså det er klart, at hvis jeg skal stå 3 timer over en menu, så bliver det dyrere. Og også hvilke råvarer der bruges. Altså hvis jeg skal bruge kaviar, og jeg ved ikke hvad, så stiger prisen selvfølgelig. Men jeg prøver at sigte efter at være billigere end alternativ, som kunne være Wolt, eller Just Eat, eller Hungry.com. Så jeg prøver sigt efter at være billigere end en levering fra restauranter. Og så fokuserer jeg meget på økologi og gode varer. Spørger han igen, hvor meget har du tjent indtil videre? Indtil videre? Jamen, jeg har omsat for omkring 3.000 kroner. Og har for måske i bogen. Men det hørte jeg ikke lige. Jeg tror, der var lidt udfald. Jeg hørte ikke, hvad du fik sagt. Ja. Nå. Jamen, jeg har omsat for 3.000 kroner indtil videre. Og har måske for 3.000 mere i bogen. Men det er jo omsætning. Så der er det jo ikke trukket fra de penge, som jeg bruger på, på råvarer, som er forholdsvis mange. Så jeg har jo ikke tjent 3.000. Jeg har tjent måske det halve. Okay. Har du tænkt på, at du måske kan komme over og skulle betale skat på et tidspunkt? Jamen, hvad er det bare, vi tæller grænsen af? Er det 30.000 eller sådan noget? Jeg tror, det er det omkring de 34.000. Altså, det kan godt være, at det kommer derop. Jeg ved ikke, om det kommer derop. Men
Men det kunne godt være. Jeg tror det ikke, men så skulle det være, fordi jeg udvidet, hvad hedder det? Ja, så til mange, eller man kan sige, lavet nogle flere tjenester. Men så skal der arbejdes mange timer, der skal arbejdes rigtig mange timer. Så jeg tror det ikke, men det vil selvfølgelig være fedt at komme op på så mange penge. Det kan jeg godt forstå. Og her afslutningsvis, har du så noget, du gerne vil spørge mig om, eller vil sige? Jeg vil godt sige til folk derude, at de skal bestille noget mad, og de skal gå ind og følge mig på Instagram. Og ellers så kæmpe for det, I gerne vil. Det er et godt tip, Lafi. Ja, det var ordene for i dag, så tak fordi du ville være med. Selvfølgelig. Jeg er jo glad for, at det kunne lade sig gøre. Hej. Det er også. Hej.